Bum, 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 bum. Det er så dejligt herude i skoven. Hej, ja. Oh, hej med jer. Hej. Jeg vidste slet ikke, I var kommet. Hey, jeg har lige været oppe i min postkasse og se en masse flotte tegninger, jeg har fået. Garanteret en masse for dig. Åh, det bliver spændende. Skal vi ikke kigge i dem? Det synes jeg, vi skal. Nå, nu skal vi se. Det er godt. Se, det er min yndlingsstol. Min dejlige lænestol. Åh, det er dejligt. Det er så hyggeligt at sidde her i skoven med alle mine gode venner. Hej med dig, gamle krage. Og hej med dig, Ule. hvor er det bare sjovt. Hey, Ule, jeg har lige fået en bule. Ved I hvad? Nu skal vi se alle de her flotte tegninger, der er kommet. Hvor jeg glæder mig. Går du godt til Gråsbur? Jo, Gråsbur glæder sig helt vildt. Det er en flot en fra Cyril på 14 år, som elsker bananer. Prøv at se en flot tegning. Cyril har rigtig gjort sig umage. Og tegnet en flot banan. Og måske også en fin æble. Tusind tak for det, Cyril. Det var altså sød af dig. Nå, hvad er det så her? Så har vi jo Benedikte. Benedikte på 5 år. Og hun elsker is. Ved du hvad, Benedikte? Jeg elsker også is. Det er bare hver gang, jeg spiser is. Så kan jeg godt komme til at slå en fis. Det er ikke så godt. Ej, en fin tegning. Den er jeg også glad for. Tak for det. Og hvad har vi så her? Det er helt spændende. Kan I godt vente? Så har vi en rigtig flot en her. Fra Rosa. Nej, Rosa. Tusind tak for den flotte tegning. Og du har skrevet, at du elsker en trampolin. Det er heller noget sjovere, end bare at sidde og hoppe på trampolin. Hey, jeg tror, jeg vil hoppe lidt i min stol. Jeg elsker trampolin. Jeg elsker trampolin. Jeg kommer altid galt afsted. Kom, Gråsbur. Skal vi ikke se tegningerne? Nå, vi fortsætter lige. jeg håber ikke, du falder, Rosa. Nå, det er en flot tegning, du har lavet. Hvad er der så her? Nej, det er også en flot tegning, som Susanne har tegnet. Hun er 10,5 år gammel. Er du det, Susanne? Og du elsker slik? Det kan jeg godt forstå. Jeg elsker også slik. Og hold op, en masse flot tegninger, du har lavet. Ej, hvor er du god. En masse flotte farver. Tusind tak for det, Susanne. Ja, den er fin. Nå, jeg må hellere lige rydde op på stolen. Det var den der fine trampolin i. Så kunne jeg slet ikke lade være med at hoppe, og så vælte stolen. Jo, jeg kommer altid galt afsted. Nå, se en fin tegning, jeg så har fået her. Det er en, der har tegnet mig. Sikke en flot mand, og hvilke flot mustache han har. Det er fransk og betyder overskæg. Nå, gråskæg, og den er lavet af Camilla. Tusind tak for det, Camilla. Det var sød af dig. Nå, hvad har vi så her? Det er Dunja på 9 år, der har tegnet det her. Tusind tak for det, Dunja. Hvor er det godt nok flot. Jeg er simpelthen så glad for alle jeres tegninger. Og der står her, hvad du kan bedst lide. Jamen, det er at sige OMG. Oh my god. Det er også sjovt at sige. Det hører jeg nogle gange, at de unge mennesker siger. Så det kan jeg godt forstå, at du også siger i hvert fald. Nå, hvad er der så her? Lad os lige se. Næste tegning. Og der er en til her. Wow, hvor er den flot godt nok der. Sikke en masse farver, der er blevet brugt på den. Der er en, der har gjort sig rigtig umage. Ej, hvor fint. Og en masse fine farver på. Man har lige glemt at skrive navnet. Det skal I endelig huske, når I sender en tegning til mig. Husk lige at skrive jeres navn, og hvor gammel I er. Fordi så kan jeg lige sige det, når vi ser det. Men jeg er glad for den her alligevel i hvert fald. Tak for det. Se, også en flot tegning, som Jonas har tegnet. Har du gjort dig rigtig umage, Jonas, hva'? Du har lavet helt hul ind i mig. Det var måske lige voldsomt nok. Men det er da smart nok. Så kan man lige kigge igennem. Det er hvad jeg lige kan se. Hej hej, tit. Nå, og der står, Jonas, du er 3 år gammel, og du elsker slik.
Jamen, det lyder jo ligesom mig. Jeg elsker også slik. Nå, jeg er ikke 3 år gammel, nej. Jeg er lige lidt ældre. Nå, og så er der kommet en rigtig fin tegning her fra en, der hedder Mads. Ej, hvor flot. Tusind tak for det, Mads. Der har du også rigtig gjort noget umage og brugt en masse farver. Ikke fint. Hvad har vi så? Så er der en her. Også en rigtig fin en her. Fra Liva. Ej, hvor er det flot, Liva. Du har lavet en masse flotte hjerter. Hvor er du dygtig. Og der står, jeg elsker gråskæg. Jamen, Liva. Jamen, Liva. Jeg elsker også dig. Så, det er godt. Åh, Liva. Tusind tak for det. Det var rigtig flot i hvert fald. Åh, ja. Og så er der en her, der rigtig har malet og tegnet. Det er fra Rajana. Tusind tak for det, Rajana. Ej, en masse flotte tegninger og farver, du har puttet på. Du er godt nok rigtig dygtig. Tusind tak for det. Og hvad er det så her om bagved? Og I skal huske, børn, bare lav en tegning til mig og aflevere den i Gråskægs legehjørne. Så kommer jeres tegning også med i min video næste gang. Åh, oh, det glæder jeg mig til. Åh, oh, hvad har vi så her? Jasmin! Hoha, du har tegnet mig helt rød. Jeg ligner næsten en tomat. Ej, hvor fint. Alle dyrene. Ræven har du tegnet også. Ej, var du dygtig. Tusind tak for det, Jasmin. Hvad har vi så her? Nej, ja. Der er også en, der har gjort sig umage. Ej, har en masse flotte blomster og nogle bakker og noget. Skal lige se, om der står navn på den her. Nå, der er en, der har glemt at skrive navn. Nå, pyt med det, men husk næste gang, I laver en tegning. Så lige skrive, hvad I hedder. Bare skriv, hej, jeg hedder Gråskæg. Eller det er vist mig, der hedder det. Nå. Åh, oh, sikke en flot tegning også der her. Fra Elva. Nej, nogle flotte tegninger. Tusind tak for alle de tegninger. Det er jeg bare så glad for. Og ved I hvad? Jeg vil faktisk lige lave en lille overraskelse her. At jeg vil trække en Gråskæg-bamse. Ja, jeg vil lige finde en af de her heldige her, der har lavet en tegning. Og så når jeg vælger en nu, jamen så vinder du faktisk en Gråskæg-bamse. Er det ikke bare vildt? Det er slet ikke til at forstå. Nå, lad os lige se her. Vi tager en tilfældig en. Og det bliver den her. Det er Rosa. Rosa, du har vundet en Gråskæg-bamse. Er det ikke vildt? Og du er vild på trampolin. Ligesom den gang jeg røg bagover, hva? Jeg kom vist lidt galt til stedet. Men Rosa, hvis du lige vil sørge for at bare sende en besked til mig, så kan du få din bamse. Det vil jeg glæde mig til. Vi ses. Hej hej. Ha' det godt.